Det er dejligt at se, at der kommer nogle køer ud fra og har lyst til at køre ved os. Der er blandt andet Green Devil med 3 biler, det er rigtig dejligt at se. Der er også nogle... Bil, der kører med, det er jo rent faktisk i bund og grund en klasse 1-bil, som kan være med heroppe.